Goddag derude, Brisse her, og velkommen til en video her på kanalen. Velkommen til en læringsvideo, hvor dig, der ser med, eller jer, der ser med, I skal lære tricket jorden rundt, som er et af de mest populære tricks verden over. Det er måske det trick, der bliver brugt allermest, når folk de står og laver tricks med en fodbold. Og hvis du ikke ved, hvad det er, jamen så er det ganske simpelt, hvor du tager benet rundt om bolden. Nu siger jeg ganske simpelt, så simpelt er det faktisk ikke. Men nu vil jeg give jer mine tips og tricks til, hvordan du kan komme i gang med at lære at lave en jorden rundt. Måden, jeg lærte det på, og det er ikke sikkert, at det er den bedste måde for dig derude, men jeg vil give dig mine tips og tricks til, hvordan jeg har lært at lave en jorden rundt. Jeg placerede først bolden på foden, i den hedder en footstall. Så hvis du ikke har lært at lægge bolden på foden, jamen, så er der en anden læringsvideo på det, så kan du lære det, og så kan du gå i gang med jorden rundt. Men som sagt, der er flere måder at lære det på, men det her det kan være en god måde i forhold til at finde ud af, hvornår man skal gå rundt, og hvad man egentlig skal gøre. Herfra så kan du faktisk dreje foden en lille smule, hvis du har balancen. Du kan se nu, kommer foden eller bolden en lille smule ud til siden, så er du en lille smule rundt om bolden allerede. Så det er en lille smule snyd, men det gør, at du kommer lidt hurtigere rundt. Og så, når du sparker bolden op, så er det faktisk vigtigt, at du går rundt i én bevægelse. Så det vil sige, du må ikke gøre sådan her, kaste den op, og så prøve at gå rundt. Vi skal rundt i én bevægelse. Så det vil sige, lige snart jeg har den på foden og kaster den op, bum, så skal jeg rundt og jonglere videre. Eller gribe med foden igen, det bestemmer man faktisk selv. Prøv lige at vise det igen. Få den ned her. Og kaster den op. Ikke alt for højt, ikke alt for lavt. Vi skal selvfølgelig kunne nå at komme rundt. Kaster du for højt, så kræver du meget smidig. Men det kommer også til at tage noget tid, fordi bolden kommer så højt op. Sådan en mellemhøjde, bum, rundt og perfekt. Nu skal vi så gøre det, hvor vi jonglerer. Og det kan være en fordel, at man måske bare placerer bolden på jorden, eller også tager den i hænderne, og så lader bolden ramme jorden, og så prøver man at gøre det. Og husk, vi skal ramme den med samme punkt, som når vi jonglerer, det er altså herude. Det er klart, når vi ligger på foden, så har vi den selvfølgelig herinde, men når vi skal jonglere, så skal vi altså ramme den her, når vi går rundt. Så du kan lade bolden ramme jorden, og så gør vi det samme igen, når vi går rundt. En bevægelse. Så lader den ramme, bum, og prøver, bum, og så kan man gribe den igen bagefter. Husk, det er teknikken, der er afgørende her. Så det er altså vigtigt, at du gør det helt rigtige. Så prøver vi igen her, bum, og så rundt, og prøver at jonglere videre. Så du skal altså også have lært at jonglere inden, hvis du gerne vil være en mester til jorden rundt og lære at lave flere i streg. Den anden måde, du kan gøre det på, det er ved at have den på jorden, og så løfter du den egentlig bare op, bum, og så prøver du at gøre det. Og det kommer til at tage en masse forsøg. Det er ikke så nemt, som det ser ud, men når du først kan det, så er det ikke så svært, og så kan du begynde at lave flere i streg. Men når du først kan det, hvor du enten har haft den i hænderne eller nede ved jorden, jamen så kan du begynde at gøre det, hvor du jonglerer. Enten så kan du gøre det, hvor du bruger det på ét ben, og så prøver at gøre det, bum, gå rundt i en bevægelse, eller så bruger du begge ben stille og roligt, bum. Jeg kan faktisk også godt lide at gøre det sådan, at man starter med den på jorden, og så gør man sådan her, så siger man 1, 2, 3, 4, og så på nummer 5 gør jeg det. Det kan du også gøre, hvor den er i hænderne, så siger du 1, 2, 3, 4, 5. Og husk, jorden rundt kan gøres begge veje, og der er ikke noget, der er rigtigt og forkert. Men du kan også godt gøre det indad, så du gør det den der vej. Princippet er akkurat det samme. Du tager bare benet den anden vej rundt. Man kan sige, at forskellen ligger måske i, hvor du rammer den henne på spidsen her. Fordi når du laver den udad, så rammer du måske lidt mere til venstre. Når du rammer den indad, så rammer du måske lidt mere til højre. Så det vil sige, at når jeg vil have den rundt der, bum, kommer lidt mere der. Bum. Men det finder du ud af, når du prøver. Det er ikke så afgørende, om du rammer lige det ene eller andet sted der. Når du så er blevet bedre og føler, at du har mestret teknikken, jamen så kan du begynde at prøve at lave flere i streg. Og her er det egentlig samme princip. Bum, bum. Det vigtigste er bare, at du prøver at gå rundt lige efter. Og det kommer til at tage noget tid, fordi du måske ikke har den rigtige styrke, du har ikke den rigtige fart i benene, eller du har måske bare ikke lige teknikken. Men du skal ikke lade dig slå ud, fordi det kommer med tiden. Jo mere du gør det, jo nemmere bliver det. Jo stærkere bliver du benene, og jo hurtigere bliver dine ben også, og jo lettere bliver det. Så lige snart du går rundt med en, så prøver du bare igen at gå rundt med det samme. Så det var mine tips og tricks til, hvordan du kan komme ud og lære at lave en jorden rundt. Husk at like videoen og abonnere på kanalen, hvis du vil se mange flere læringsvideoer eller alt muligt andet med en fodbold. Og ind på briseakademiet.dk, der samler vi det hele et sted, så du kan lære alle de her forskellige ting med bolden. Og ind på briseshoppen.dk, der kan du få fat i fodboldudstyr, blandt andet også den her freestyle bold og alt muligt andet, så du kan komme ud og træne en masse forskellige ting med bolden. Ellers så håber jeg bare, at vi ses, og håber du kunne bruge videoen til noget. Vi ses.